Hej kære dig, der følger med her på mit nyhedsbrev. I dag der bliver nyhedsbrevet en lille video, status nyhedsbrev her for mig, og jeg filmer her fra mit kontor i Lyngby, hvor jeg i de her stole faktisk har sessioner tirsdag, torsdag og fredag. Og nu får du lige et view her af hele mit kontor, for at du sådan kan følge lidt med i, hvor jeg egentlig er, når jeg arbejder. Og herude der har vi venteværelset, hvor klienterne kommer og sidder. Og her har vi så Lyngby Hovedgade. Det er lidt trist vejr i dag, men jeg er heldigvis omgivet af en masse grønne træer her i Lyngby. Det er jo herligt. Grunden til, at jeg sender en video til dig i dag, ja, det er jo for, at du kan få et lille indblik. Og nogle gange, der magter vi ikke at læse alle de der ord, der kommer i et nyhedsbrev. Og der kan det være meget rart, synes jeg selv i hvert fald, at få en video i stedet for. Så nu sætter jeg dig lige her. Jeg holder jo meget af at lave de her sådan uredigerede film til dig. Og det gør jeg, fordi at ordet autenticitet og ægtehed er to værdier, der er enormt vigtige for mig. Jeg har på et tidspunkt lavet det, der hedder et værditræ, hvor 9 værdier sidder på mit værditræ. Og dem forsøger jeg at have med mig i alt, hvad jeg laver i mit liv. Og det er ikke ensbetydende med, at det altid lige lykkes. Men jeg forsøger. Så når jeg formidler og underviser her via mine videoblogs, Insta Stories, Facebook Live, eller hvad jeg egentlig gør, så forsøger jeg at være så uden filter som muligt, så der er ikke specielt meget redigering i meget af det, jeg laver. Og nogle gange kommer jeg til at sige noget fjolleri, og så kunne jeg jo klippe tingene ud, men det har jeg faktisk ikke lyst til. Så her er der simpelthen en lille update her fra Lyngby, hvor jeg sidder. Og som du også kan se, så er der et spændende skab herinde. Skal lige prøve at åbne det op. Herinde, der bor der simpelthen en masse figurer og symboler. Og kan man sige, om Christina, leger du, eller har du børn, der kommer? Ja, det har vi faktisk. Der kommer børn og unge her. Men det er ikke kun til dem. Og det er ikke, fordi vi nødvendigvis sådan leger med det. Jeg er jo i gang med at uddanne mig. Nu skal de få den her telefon til at sidde igen. Sådan. Jeg er i gang med at uddanne mig til psykoterapeut, som du ved. Og en del af den uddannelse består også i, at jeg kommer til at lære sandplay, som det hedder. Og det vil sige, at for at vi nogle gange kan hente nogle af vores følelser sådan ud af kroppen, nogle gange kan det være lidt nemmere at italesætte følelser og tanker ved at bruge symboler. Og det kunne for eksempel være, at temaet er, at man sidder og snakker om det her med at være meget selvkritisk eller være meget perfektionistisk, og nogle gange kan det godt blive lidt diffust, og jeg ved ikke, om du kender til, at det kan være lidt svært sådan at få fat i det, man egentlig føler, eller egentlig det, man tænker. Og der kan en genvej til det være at hoppe ind i skabet, og så rent intuitivt faktisk finde nogle repræsentanter for ens indre kritiker. Og det kunne for eksempel være, det her det var min repræsentant for min indre kritiker, da jeg i tidernes morgen var i terapi og mødte til din her metode for første gang. Og det var en metode, der gik igennem alle mine forsvarsmekanismer, og det er også derfor, jeg i dag har valgt at tage den uddannelse til NLP psykoterapeut, fordi det er så kraftfuldt et værktøj, og der er så mange grene i det, som jeg synes er enormt effektivt. Så jeg starter her til november på mit tredje år. Og det er en uddannelse på 4 år. Så tredje år starter lige om lidt, og det er bare gigaspændende. Yes. Så noget af det, der sker meget her i Lyngby, det er jo sessioner med mennesker, der har enormt meget selvkritik og perfektionisme. Det er lidt det, der er mit hovedspeciale. Men jeg arbejder også med spiseforstyrrelser. Og spiseforstyrrelser kan jo være rigtig mange ting. Det kan jo både være der, hvor vi kontrollerer maden, eller der, hvor vi slet ikke har kontrol over maden. Det kan være kontrol eller ikke kontrol. Og man kan sige, at begge poler er jo en måde at forsøge at kontrollere nogle følelser, der kan føles ukontrolleret.
Og der kan vi bruge maden til at dæmpe eller dulme eller lægge låg på, så vi ikke så meget mærker de følelser, der føles ubehagelige. Så noget af det, jeg har specialiseret mig rigtig meget inden for, det er tanker. Det kognitive, det mentale. Og en sætning, jeg arbejder meget med her, det er, at du er ikke dine tanker. Og det er så vigtigt at forstå, at vi ikke er vores tanker, men at vi kan via metoder forholde os til vores tanker, og vi med effektive metoder kan begynde at være nysgerrig på, hvad er det egentlig, de her tanker kommer og fortæller mig, og hvor opstod den overbevisning fra? Vi skal tænke på, at overbevisninger kommer et sted fra. Så overbevisninger er jo noget, der bliver bygget af nogle erfaringer, vi har haft med os tidligere. Og det kan nogle gange gå hen og virke som en sandhed. Men vores tanker og overbevisninger er ikke altid sande. Og for at vi kan komme væk fra det, så bliver vi også nødt til at arbejde med at forstå dem. Og så vi kan gå uden for tanken. Lad os sige, at min indre kritiker sagde, Christina, du er ikke god nok. Det kunne jeg jo lade mig forføre af, og det kommer også til at ske en gang imellem på dage, hvor jeg er ked af noget, eller træt, eller særlig sårbar, eller andet, at jeg lytter enormt meget til den her stemme, der siger, du er ikke god nok, du må anstrenge dig noget mere, eller hvad det nu er, den stemme siger. Og der kan jeg godt blive kapret i de følelser, og så mister jeg på en eller anden måde en stor del af mig selv, fordi jeg lytter for meget til den tanke. Så en metode, jeg arbejder med og underviser enormt meget i, det er at få den tanke ud af hovedet, så jeg kan tage stilling til, om den overhovedet er sand. Er det sandt, at jeg ikke er god nok, kunne jeg sige til mig selv. Så det er det, der foregår meget her i de her stole, og der er de der figurer sindssygt effektive til at få nogle af de her tanker ud, så tankerne bliver repræsenteret via nogle symboler. Jeg glæder mig så meget til, jeg om 2 år er færdig, men jeg glæder mig også rigtig meget til de næste 2 år og alle de runder, der kommer til at ske nede på Møen, og hvordan jeg så kan trække alt det, jeg lærer med mig ind i mine sessioner her i Lyngby. Så nå, det var lige sådan en lille Lyngby-status-introduktion til noget af det, der foregår. Fordi jeg arbejder jo også enormt meget med følelser. Vi arbejder med spisemønster og får aflivet og afmystificeret en masse sundhedsoverbevisninger, sundhedsstress, sundhedsforvirring. Så jeg bygger jo bro imellem min kliniske diætistrolle og det psykologiske og det kognitive. Så det er jo der, jeg har min spidskompetence, tror jeg nok. Nå, det jeg også vil fortælle dig og dele med dig her i min lille video i dag, det er, at jeg hernede under min video vil skrive efterårets program og muligheder. Hvornår jeg åbner op for min forløb, og der er også et foredrag. Jeg er i gang med at booke foredrag sted til forhåbentlig januar. Og så er der jo noget helt nyt her hos mig. Det er jo det her yin-yoga, yin-woman yoga retreat, som jeg netop har lanceret med skønne Linda, der er indehaver af Living Lotus Yoga her i Lyngby. Og det er altså hende, der står for undervisningen af yin-yogaen og meditationen, og mig, der kommer til at stå for det her med tanker og vores selvbillede. Og det kommer til at foregå nede på Møen, et skønt sted nede på Møen. Så du kan se, hvornår de forskellige ting, de datoerne på det, det var det, jeg ville sige. Der, hvor der ikke står dato, er fordi, at vi stadigvæk nørder lidt i at få booket stederne, men så vil jeg jo meget snart skrive ud, når de datoer, de lander. Ja, så skal jeg til Aarhus i næste uge, hvor jeg skal mødes med min nye business mentor, der skal hjælpe mig til næste skridt. Jeg har et meget spændende møde i Aarhus også, som jeg glæder mig til, men jeg skal nok tage dig med via min Insta-story, så du kan følge med undervejs derovre. Ja, det var også en opfordring til at hoppe ind på min Instagram og følge med derinde.
Så vender jeg tilbage med Christines brevkasse også her i efteråret, og det glæder jeg mig rigtig meget til at kunne tage nogle emner op. Og det var jo en ret stor succes her før sommeren, så nu vender jeg tilbage til brevkassen igen. Det var det her for Lyngby. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig torsdag, og vær god ved dig. Også de dage, hvor selvkritikken den larmer. Prøv at lad være med at dømme dig selv, fordi du har selvkritiske tanker. Men arbejde med at forstå, hvorfor de måske kommer, så du kan give dem et kærligt modspil. Vi ses snart. Vær god ved dig. Hej.